Hej så, her er en lille intro til et begreb, som hedder Creative Commons. Der er mange gange, vi går på internettet for at hente et billede, en lydfil eller en video, eller hvad det måtte være, for at underbygge et eller andet i vores præsentationer. Men vi er rent faktisk lidt ude at stjæle der, fordi vi ved ikke rigtig, hvilke rettigheder, der er befæstet med sådan et billede eksempelvis. Vi har nogle muligheder for at gøre tingene mere lovligt, og hvis vi nu prøver en gang at gå ind og se på et udkast til en præsentation, jeg har lavet her, som beskriver noget med din vej gennem livet. Når man bevæger sig gennem livet, er der mange døre, som skal åbnes, og også døre, som skal lukkes. Og det er jo givet, at jeg over i det her område herover har brug for et billede af en dør, for at underbygge mit statement et eller andet sted. Den kunne jeg selvfølgelig bare google mig til, hente ned og lægge ind. Men jeg vil så ikke vide jo, hvad forfatteren synes, om han rent faktisk har lyst til at dele de ting, han har lagt ud med mig der. Men der er råd her, og det er der på den her adresse her. Creative Commons, som der står der, og vi prøver en gang at åbne den og kigge herind. Så kommer vi ind på en hjemmeside her, hvor der står en hel masse om del, remix eller genbrug, helt lovligt ud fra de parametre, der nu er sat op. Og hvis vi lige kigger hurtigt over på, hvad det er for noget, jamen så er det et spørgsmål om, at man har lavet en site her, hvor det er sådan, at dem, som laver nogle ting, de har mulighed for at lægge tingene op, og dermed også tilkendegive, hvad det er, at man må have lov til at gøre med de her værker her. Om der er fuld copyright på, eller om man gerne vil være med til at dele med andre mennesker på det, eller om det er fuldstændigt public domain, det vil sige, at man kan gøre med det, hvad man har lyst til. Der er forskellige, skal vi sige, licenser, man kan sammensætte hernede. Den første er op med et lille person på derovre. Det er, at man gerne vil krediteres for sine ting, så det, hvis man bruger eksempelvis et billede, så skal man sørge for at kreditere manden for det. Måske med at lægge et link ind til der, hvor han har hans værker liggende henne. Dollartegnet her med en streg over, det betyder, at man ikke må bruge det i kommercielt øje med der. Lighedstegnet her, at man ikke må have lov til at bearbejde det. Og den sidste hernede, at man deler det på samme vilkår, som eksempelvis billedet er lagt op med. Jamen, hvis der er, at man bruger det til noget, jamen, så skal man dele det videre på samme vilkår et eller andet sted. Oppe i toppen af skærmen heroppe har vi mulighed for at gå ind og sætte og lave licenser på de værker, vi måske selv ønsker at lægge op der, således at folk ved, hvordan de kan håndtere dem. Men vi har også mulighed for at finde værker her, og lad os prøve at trykke en gang på det. Nu kommer vi ind i sådan et søgeområde her, og det var jo døre, vi var efter, så vi prøver lige at skrive doors. Nedenunder her har vi mulighed for at klikke af, om vi skal bruge det til kommercielt formål der, eller om vi eksempelvis bare har brug for at tage det ned og bearbejde det og bruge det i forskellige andre sammenhænge helt privat der. Nu har jeg skrevet door her på engelsk, fordi det giver lidt flere hits der, og lad os prøve at se, hvad Flickr har at byde på. Vi kommer ind her, og jeg falder straks for den røde dør her. Lad os prøve at se, hvad den kan. Vi får billedet op, og under billedet er der selvfølgelig en beskrivelse af, hvem der har lagt det op osv. Og helt nede i bunden hernede kommer vi ned til et sted, hvor der er sådan, vi kan se, hvad rettighed han har valgt på det. Han vil meget gerne, skal vi sige, krediteres for at have taget det her flotte billede af den røde dør, og billedet må ikke bruges i kommercielt øje med. Vi prøver lige at klikke på den, og ser på den her, og der kan vi se, at vi må share og adapte, og han vil gerne krediteres for det, og det må ikke bruges der. Så er vi på den sikre side, hvis det er sådan, vi retter os efter de ting, når der er sådan, vi agter at bruge billedet. Så det er for eksempel en måde at kunne gå ind og finde et billede, som man så kan bruge til det, man rent faktisk gerne vil. Ja. Så det var lidt omkring det, om Creative Commons. Det er ganske udmærket at tage jeres ting, lægge det derop, få sat på, hvad folk må have lov til at bruge det på. Lad os se en gang billedet, jeg har hernede her. Det er en lille mindmap på, hvordan jeg tænker mig at gennemføre det her. Og hvis vi klikker herover, så kan vi så se ude på min Flickr, hvor der er sådan, vi har det liggende ude. Jamen, hvis der er sådan, vi går ind i det, så vil vi også se hernede under, hvad jeg har sat det op til. Nemlig disse her ting, som vi har i bunden her. Det var introen. Ikke mere på den. God fornøjelse.